Velkommen til Herrens Magasin. Jeg er David K. Ved siden af mig har jeg Rasmus Just. Han er brudgom i dagens anledning. Og jeg vil vise, at man altså godt kan være brudgom uden at have det kæmpe store bryllupsskrud på og stadigvæk ligesom være topdoggen til sit eget bryllup. Det er jo nok en vigtig detalje. Vi er selvfølgelig gået ikke i farven sort, men i et flot klassisk jakkesæt. Der er dejligt kort i det i jakken og kort i det i ærmerne. Lidt ekstra kort hernede, fordi at når det er, at vi har ceremonibeklædning på, må skjorten gerne være synlig hele tiden, også når armen er strakt, ligesom her. Man kan så altid sørge for at lægge ærmet en lille smule ned, hvis det generer en, at det er så kort på ærmet. Men det er et fint sort jakkesæt, og en af de ting, jeg har gået op i, det er herover en dejlig, let Cerruti-uld, åndbar, der skal holdes taler, der er vin og kærlighed i luften. Herinde i jakken, under jakken ligger der et flot vest, en silkevest. Det kan vel jer, der har lavet den. Den er med nogle ruder i, men den kunne lige så godt være med små bitte paisley-mønstre, og den kunne være med prikker, den kunne være helt klassisk hvid. Vi har en plastron. Plastrongen er sådan en rigtig bryllupsting, som virkelig sætter prikken over i'et på bryllupssættet, og vil skille Rasmus ud fra alle de andre gæster, der er til hans bryllup. Til plastrongen, der har vi ikke valgt hvid skjorte. Der er en lille off-white skjorte, lille struktur i, men det er vigtigt, at man ikke tager en hvid skjorte på, fordi den hvide skjorte vil gå hen og se lidt beskidt ud sammen med det cremefarve, og det kan vi ikke have. Elfenben kan vi også kalde den. Den har mange navne. Hvis vi vender dig om en gang, Rasmus, så ser vi her en dejlig flot ryg. Den er lagt rigtig ind. Det kan godt være stort, og det kan være langt, men der kan altså laves om på det. Så gå til skrædder, hvis det er nødvendigt. Få lagt det lidt ind, så den får den her klassiske form i livet, timeglasformen. Jeg siger tak. David K. i Herrens Magasin. Ha' en god dag.